Bodil, det er skægt, fordi altså, i alle de her år, hvor du nu spiller de her store, stærke og mærkværdige og barske kvinderoller, der tosser du også stadigvæk lidt rundt og spiller ind imellem i Pallis Tivoli og på... Jo, men det er jo fordi i dette land, der får man jo altså mest for at synge en sang, ikke? Ja, det altså... Vi kan sætte dig på plakaten her, hvis man kan få... sammen med... med Da jeg gik fra Cirkusrevyen over til at spille det, de kalder seriøst teater, ja, der kunne jeg jo ikke betale min skat. Nej. Med mindre jeg sang i Palle Stivoli, og det var for øvrigt skæg. Hos Palle Guldtand. Jeg elskede Palle Guldtand. Ja, Palle Guldtand. Ja, ham tror jeg, vi har. Hun spiller Guldtand, der, der er det. Ah, han havde kun guldtænder. Nej, han var en herlig type. Havde du orkester med, når du... Nej, tog det, eller nej, jeg tås. Hvad gjorde man jeg så? Jeg havde jo Willy Grevelund eller Johannes Kjær, eller en pianistene. Eller... Hos Palle kunne klavierne altid spille, men det var der ikke alle steder. Nå. Det må jeg sige. Samtidig kom man frem til stedet, så var der slet ikke noget klaver. Eller også havde du ham, som sidder og spiller heroppe. Nu skal du høre ham. Kan du synge den der? Bare for en, nej. Det er den der. Den der. Vil du synge den for os? Vi prøver. Den der, ja. Er det nu? Ja, så er det nu. Okay. Så får du en mikrofon her. Værsgo. To. Jeg tænker nat og dag på en meget mystisk sag. Jeg kan ikke lade sådan en gåde ligge, for jeg er helt besat. Det er 100 år siden. Tak skal du have, Nils Jørgen. I var meget dygtig. Det var flot. Skal vi gå op igen? Snart? Ja, så har tænkt mig Nils Jørgen, tak for sig. Velbekomme. Og helt skoen, tak. Ja. Ja, ved du hvad, der er jo utallige mennesker, som vi godt kunne tænke os at have haft inviteret her, men mange af dem, de er jo... De fleste er døde, måske. Læger overhovedet, ikke? Men det er jo skuespillere, mange af dem, så de er på teatret. Åh, ja. Hvad vil du have? Det skal jeg jo også selv få øvrigt. Det var dit. Så jeg kommer afsted med, ikke? Kan vi ikke få noget mere vand til Bodil, så hun ikke skal drikke alt mit vand? Værsgo. Tak skal du have. Ja, du skal se, at hun er afsted på teatret. Og derfor har vi også strøget alle de skuespillere, vi gerne ville have haft herind. Ja, det er jeg jo ked. Men ved du hvad, Bodil? Der var en, som vi også vanvittigt gerne have haft med her, men han havde premiere i Napoli på balletten Askepot i aften. Men vi passede ham op for en uges tid siden i Stockholm, hvor han var på turné, og der genopfriskede han en nytårsaften her i København hos dig. Det har vi på film her, skal du se. That was very unpleasant New Year's Eve in Denmark, because everything was closed. Hotel was closed, room service closed. You couldn't get a piece of bread. And somehow I managed to call her, and
had me rescued on that miserable night. Because you couldn't order anything. You couldn't get taxi. I had to walk all the way in a blistering storm. But there was a reward when he came to her house, her open hands, her smile, gregarious persona, meeting you with a wonderful dinner. Det er det stærke blik der. Hvor traf du ham hen? Hvor kendte du ham fra? Ja, jeg traf ham som hen i mit eget hjem. Ja. Der var en af de der mærkelige folk, som Jean talte om, der havde inviteret ham hjem. Ja, ja. Og så tænkte jeg, altså, der var en, der sagde, det var Viggo Kjær Petersen, han sagde, har du noget imod, at jeg har inviteret Rudolf Nureyev hjem her til middag, hvis det nu er? Så sagde jeg, nej, selvfølgelig, det gør der ikke noget. Fordi jeg tænkte jo ikke sådan verdensberømt, at han pludselig ville stå i mit køkken. Men da klokken var 9:30, så ringede telefonen, og den tog jeg lå på maven, kan jeg huske, i badekåb. Ind og kiggede fjernsyn. Og så var der en, der sagde, this is Rudolf Nureyev, I think I will be hungry about 10 o'clock. Bang på mig. Så tænkte jeg, nå, det var alligevel mad. Så gik jeg ud og begyndte sådan at lave lidt ting, så pludselig kunne jeg mærke, at der var en, der stod og så på mig. Og det var så Rudolf. Med en flaske vodka under ved ham, ja. Det var glimrende. Det er godt bekendtskab, det kan jeg godt se. Han var så ked af, at han ikke kunne være her i aften. Men sender der altså, skal være helt ærlig. Han sender der en hilsen her. Why don't you address yourself directly to Bodil and say, well, dear Bodil, yeah. My greetings and congratulations on your great career. I hope you're going to mount more new fantastic theatrical adventures, and above all, I hope your appetite will stay the same. Vi skal lige så vende tilbage til dit højt elskede Afrika. Og jamen, er vi ikke snart færdige? Nej, det var jo, det nærmer sig, fordi vi ved, at du skal jo også på teateret. Ja, det er jo det, jeg skal. Jeg kan sidde her, kommer så. Jeg har jo ikke noget. Nå. Men vi skal lige se glimt fra noget af det, som jo også har været en del af dine oplevelser i Afrika. Se her. Ja. Det er min appetit. Det er fra Masai Mara, kan jeg se. Det var en safari, du var på? Mhm. Med min svigersøn. Jeg lod et telt med min svigersøn. Det er ham, der har lavet filmen? Ja, ja. Og her var simpelthen alt, hvad hjertet kunne begære, hva'? Ja, det er dejligt. Ja. Hvor er det henne? Det er Kenya, ikke? Ligesom jo, det er Kenya. Det er Masai Mara, hedder det. Ja. Ja. Så har vi også i samme anledning, der synes vi, at vi skulle invitere det kongelige danske slagtermester Laus Kor til at komme ind og hylde dig med en slagsang. Værsgod. Oh,
Det var alligevel størst overraskelse. Var det ikke?